Hej piger, og velkommen til det. I dag skal jeg lave den gang jeg var lille. Farvel Isabelle. Det er min børn har lavet til mig. Stue 25, 2007. Vandlejerummet. Det er mig. Det der er mig hernede. Jeg ved godt, at jeg er en sød pige. Det der, det er mig. Pause. Og tumlesalen var jeg nede i. Og zoom, fordi jeg rutscher ned. Nej, undskyld, piger. Hej. Det er min mor. Nu siger jeg ikke sikkert, hvad jeg skal gøre. Så står der sommerfest. Herinde. Der er det bare nogle af mine venner. Så sidder jeg helt herude i hjerten. Så står der hernede. Hvad er det? Der sad jeg med min bedste ven Julius. Så her står der, jeg gider ikke i dag. Jeg gider ikke spille puslespil der. Hernede. Så sidder jeg og spiser. Der. Hvad siger du, Italara? Det var en af de voksne på bondegårdstur 2017. Nej, 7. Ja. Jeg skal nok passe på Bertram. Og det er nogle billeder, de har taget i løbet af, mens jeg er gået i børnehaven. Der ved vi på sådan en kunstig gris, så står der, hvad siger en gris? Og så her. En god tur inde i bus. Der står jeg. Og så står det hernede, hvad er det? Og så hernede er der en hånd med alle de ting, jeg har lavet. Og det der var min bedste veninde i børnehaven, og det der så mig.